Jo guys, lige inden den video starter, så skal jeg huske at sige, at den er sponsoreret og betalt af Odense Robotics. Jo, hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg skal i dag til Odense ESL i Odense, som er det her kæmpe Counter-Strike event, hvor der er en prize pool på omkring $57,000, og der bliver spillet en masse kampe. Nogle af de bedste hold i verden, de kommer, og det er for første gang en af de store lagen til, eller en af de store turneringer her, de bliver afholdt i Danmark. Men der har Odense Robotics simpelthen inviteret mig for at komme ned og kigge, fordi de har en stand dernede blandt andet, som, hvor de har en masse robotter, de har noget VR og så videre, fordi de kunne godt tænke sig at få folk til at vide lidt mere om robotter. Og derfor har de så valgt at invitere mig for ligesom at kunne informere jer omkring det her Odense Robotics og den kæmpe robotindustri, de har nede i Odense, hvor der blandt andet også er nogle virksomheder, og der er noget med nogle uddannelser dernede, og der er en hel masse ting, og vi skal egentlig bare ned til Odense og så lige se, hvad det er, de har, og så skal vi egentlig også bare have en hyggelig weekend i Odense. Så det bliver nice. Personligt så synes jeg faktisk robotter, de er voldfede, fordi jeg kan huske at min storebror havde sådan en Lego Mindstorm, som også er en robot, hvor du ligesom selv kunne få lov til at programmere den. Og han kunne fandt ligesom noget på nettet, hvor der ligesom nogen der forprogrammerede noget. Men der kunne du få den til at samle en Rubik's terning eller muligt. Og sådan nogle robotter her, de kan de mest simple ting, men de kan også de mest avancerede ting. Så ja, robotter, de er voldcool, og jeg tænker lidt, når de ligesom har det sådan et event der, det er noget de skal vise frem, så tænker jeg, at det er nogle robotter, som måske er lidt federe end nogen der bare samler mobiltelefoner eller biler. Og jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvad der er at se. Jeg snakker med Husum i går, han sagde, de her bagel snacks, de bread snacks, de skulle meget være nok, så sådan en tager lige med. Vi er kommet til Odense nu, og vi skal hen til hotellet lige at tjekke ind først. Og, fordi det skal man gøre inden kl. 16, og så smutter vi hen over, og så smutter vi over til arenaen. Del med kommet til hotellet, mand. Kval. Kan man lige have double trouble tonight? Så sammen. Jeg beklager lyden lidt, der blæser måske lidt i mikrofonen, men vi er simpelthen til ESL Odense, og der er vi i samarbejde med Odense Robotics, og vi skal derind og se, hvad de har at byde på. De har lidt robotter og så videre, som I så lige før, men hvad de egentlig kan, og hvorfor de egentlig er lavet, det skal vi ind og svare på. Så følg med i den her video, og det skal nok blive spændende. Så det er simpelthen herinde, at all the magic happens. I have made like a small maze around, the interface of the robot, so with this USD you can drag it around, just like that. It's just, the idea is that you have to go out of here. Hey! There you go, there you are. Hey. And now back. Den skal vi prøve senere, den der. Nu er der faktisk noget rimelig cool her, fordi jeg ved ikke, om I har set det der Disney Channel-program eller noget andet engang. Det var i hvert fald, da jeg var mindre. Men der var sådan en person der i, som der kørte igennem på den stole der, igennem robot. Men det er kinda lidt ligesom den her, så du har et ryg, den her på en skærm, der er i Turin. Det er sådan til, hvis firmaet lige skal holde møder eller andet, så kan man ligesom have et billede her af whoever client, de lige skal snakke med eller andet. Og så har de webcam der, fordi de kan stå og snakke til personen nærmest. Voldsmart. Og man kan se herovre, at der er en, der er i gang med at styre den. Ja, den holder derovre bagved. Ja, det der, det er nede på bunden, det er disse her, og det er sådan lige frem. Det er jorden her. Så. Okay, der står den der vinge der. Så er det bare på, at kan få det her flere. Eller så håber jeg, at og vi siger ikke andre noget. Jeg tror ikke, de ved, hvor godt den er. Nu vil vi prøve lidt at være human robots, så det går lige videre. Det her guys, ikke også? Nu ligner det bare nogle krydder og pander, ikke også? Og det er det nok også. Men jeg fik at vide, at den selv kan måle temperaturen, det vil sige, at jeg kan hælde noget vand her i, og så kan man styre lige op pladen her, hvor varmt vandet det skal være, så den ligesom pludselig kan mærke, hvor varmt vandet er. Men jeg tænker, at vi lige skal få lukket os selv til at lege lidt med den drone der, så det går vi lige hen og gør. Det går meget. Jeg tror ikke rigtigt, jeg skal være dronepilot. Det overlader vi til Futte. Skiftede lige objektiv, fordi der var lidt lødproblemer, når vi stod så langt væk. Så vi prøver lidt med noget andet. Men jeg tænker, vi skal over og få prøvet den der kran der. Det her er en meget intuitiv robotarm. Det er på den måde, at du fastlægger nogle waypoints. Det betyder, at den kører til den første waypoint, så skal du fastlægge den næste osv. Ja. Det er meget nemt, hvis du holder den her, hvis du sætter din hånd her, og så har du en lille sorte knap her. Yes. Så sagt. Og så OK. Altså structure, waypoint. Så
og trykker du på OK og på play. Og nu kører den. Der var nogle andre waypoints på mere før. Det er da mega nemt. Ja. Man kunne have den, hvis man nu havde den om 10 år den her, så kunne man have den på sit værelse, så kunne den ligesom gå hen og hente en cola på den anden side af bordet. Ja, sagtens. Præcis. Og hvis du så kombinerer den med en mobilrobot, så kan den også køre hen til køleskabet, for eksempel. Den kører til køleskabet, ja. Den der. Så kan den åbne køleskabet og lige gribe en cola, og så køre tilbage til dig. Ja. Det er smart. Men det er en, en simulator, der altså i virkeligheden så bruges den til at træne fører, i det her tilfælde gravmaskiner. Så den, den simulerer en rigtig arbejdsplads, hvor du har en rigtig maskine på. Du har dine pedaler. Du har jo to lavfører på sådan en her. Hver pedal, den højre pedal fører den højre lavfører osv. Så det vil sige, for at komme lige frem, skal du have begge to strømme. Fordi der er noget af selve simuleringen, som jo er lavet for ikke så godt alt for hårdt at køre, så er der noget af det krav i. Derfor den der. Så er der VR. Så er der VR. Ja, du skal lige prøve at tage dem her på. Kan du sætte sig ned på stolen? Nej. Vi skal lige passe på, at det er en ny barber, jeg er i. Og vi kan jo se, hvad han laver. Ja, ja. Jeg synes, der er lidt varmt herude. Ja. Der er nogle, der ikke har slået græs, altså. Jeg tror, han har lavet nok. Mike, han tager ham op. Så. Og han reagerer faktisk på din stemme, og hvis du gør det her, så elsker han det også. Ja, hvis han booster ind i hovedet, det reagerer lige på dig. Så den er oprindelig til demente mennesker. Hvor tit skal den fodres? Det er op til dig. Så du har ikke brug længere til en kæreste. Vi kan bare have ham her. Jeg tror bare, jeg har overlevet med den her. Ja. Man kan ikke få dem som hund, eller hvad? Nej, og der er en god grund til det, fordi demente mennesker, de skal ikke have en dyr, som de har haft dårlige erfaringer med. Og mennesker har normalt ikke erfaringer med sel eller dårlige oplevelser. Og derfor er det en meget neutral dyr, og derfor har de valgt at lave en sel i stedet for en hund. Det giver god mening. Ja. The one that we're doing now is in textile, so you don't have all the strength. You can just put it on like a glove. Okay. But for this, just to get a feeling how it might feel to have something controlling your hand. This is basically what electronic would do. Yeah, okay. And simply get a grip. So if you don't have the muscles to do that movement, Tendo will help you to do that. Okay guys, vi er færdige nu derinde, og hvis I godt kunne tænke jer at vide lidt mere om det her, om nogle uddannelser og sådan noget, fordi det der ved jeg blandt andet, det er noget, man kan arbejde med, hvis det er det, man gider, så kan I tjekke Odense Robotics ud. Nede i beskrivelsen, der ligger link til det, så kan I lige se, hvad det er. Det kan være, det er det, man gider efter en uddannelse. Måske det er jeg gider efter en uddannelse. Jeg synes i hvert fald, der er noget, der er rimelig spændende derinde, så det kunne være, at lige er færdig med HTX, så kunne man godt lige flytte Odense til at lave noget med robotter. I hvert fald, tjek det ud nede i beskrivelsen, og jeg tænker, mig og Niklas, vi skal ind og se noget Counter-Strike nu, fordi det er også det, vi er her for, ikke? Det er det, vi har for os. Jeg fik to energidrik med dash charge på. Den ene skal jeg lige gemme til at have stående derhjemme. En mobil ekstra. Jeg har jo lavet den nye OnePlus. De skulle give mig den her til at starte med. Jeg havde det ikke klar i tid, fordi at, der var noget lidt specielt ved den. Og det var, at den var engraveret. Altså simpelthen tekster lige rigtig ved på den. Det er altså rimelig cool. Katrine, jeg havde. Det er den ægte. Det er den ægte. Hej, jeg er stor fan. Hej. Det er helt insane der, guys, men stemningen er, den er sindssyg. I aner det slet ikke. Det er varmt, så vi ved det. Can he somehow salvage this round? Salvage this match? Jo, altså, som jeg lige stod op, og det er sådan en sku. Der er ingen røv. Men jeg skal op i buffeten og have noget morgenmad. Det er lidt low-key profil her til morgen. Kan vi få et review på røræggen? Mere salt. Jeg får den her. Nej. Det er en safe mate. Det er ikke gode røræg, det der. Det går nok helt blævret moset. Men en god pulsar, god bacon. Mig og Niklas Gaming lige til at spille noget CS, de maskiner vi lige har hakket. Sådan at blive fedt. 16-1. Ja. Nemt. Tror jeg er sådan 24-3 score. 7 KD XD. Hey! Let's go, Jax! Hvad er det, der bliver spillet?
Jeg ved ikke hvad. Hvorfor vil du slå mig, din store? Skal I være med på en vlog? Ja. Ja. Så er det sindsomvel. Så er drengene kommet. Hey, hvad så, dreng? Hvorfor har du så arrogant? Du skal ikke snakke til ham sådan. Han er ikke arrogant, han er bare ked af det. Og det skal folk derude acceptere, at han er ked af det. Mænd må også gerne græde. Mænd må også gerne græde. Det er flipscreen. Jeg filmer da ikke jorden. Er du overhovedet YouTuber, eller er du bare streamer? Du ser, du ikke engang Gucci-sko på. Jeg går ud og henter dem. Lægger filmen. Godt, så må man godt filme jorden. Okay. Okay. Så får du lige et her billede med dem der. Bro. Ja. Det er sgu bare fedt. Det er vi godt lide. Hvor kæft, du har stadig store guns. Det er ikke for sjovt. Hvorfor står der gik-givning på dig? Præmien. Nej. Har du joket med mig? Jeg har ikke gjort noget. Der er et eller andet loop, der har sat det på dig. No fun. Hey, skal du streame eller hvad? Det skal jeg. Oh my god. Hvad skal du streame? Jeg skal streame det store CSGO show. Det bliver bare mega Randers fedt. Randers søndag, mand. Fuck. Ej. Jakob, så kun min. Stop. Fucking op. Hvor er det dybt? Det er Chris. Se, hvad det hedder, eller sådan noget. Det er mega fedt, og det. Vi skal også have en HLTV, skal vi? Jo, jeg er lige i gang med at få lavet det. De danskere, så vi gør lige sådan lige nogle penge under bordet og så videre. Ja, jeg tænker, det er det, vi gør. Er det ikke det, vi gør? Jeg har sgu da jeg har sneakers derhjemme, jeg kan give. Jeg kan bare lige føre en. Du får sådan en, og så giver jeg en cheeseburger. Sådan en protein bare. Yeah. Sneaker, og så lige en cheese under bordet. Easy. Nemt. Okay. Og Christian er fandme ved at vinde nu, mand. It's so different, like the crowd's amazing, the cheering you can hear in the background. Well, that's a two-player team, but they are the champions. So, skal vi snakke lige interviewet, hva'? Yeah. Mountain Dew. Dew. You were right to say Reigns' timing was unfortunate. Taco still went down when he tried to re-enter. And even the best of luck couldn't help Cold. It's Bolts who's just going to try and save the M4. And FaZe are going to pick up a fourth round already. T-side, a fourth round. So impressive, SK. It's not been the best map for them, not since its return. Så guys, første map blev spillet færdig, og det var FaZe, der vandt, men der er fire maps tilbage, og det jeg skal også nå hjem og i skole i morgen, så det kan jeg ikke rigtig nå. Så derfor vælger jeg altså til hjem nu. Lidt før tid, så jeg ligesom også kan nå at komme hjem og... Det har været en rigtig behagelig oplevelse, vil jeg hilse. Det har været udmærket, så tusind tak til Odense Robotics for at sende mig afsted, ikke også? Der er længe til dem nede ved beslutelsen, tjekke det lige ud og sådan noget. Fordi sådan noget med robotter, ikke også? Det er på nok.